Ved du, hvor Svampebob Firkant bor? Hvad mener du? Etage? Nej! Hvad er hans hus lavet af? Svampe. Jamen, jeg tror, han bor i svampe. Filmer du? Nej. Det tror jeg, det kan man se på dig, du gør. Nej, det skulle du ikke med. Altså, det hvordan var kan bare... du se det på mig? Men det kan man se. Tror du ikke også, hun filmer? Jo. Han har puttet alle kammerjunkerne ned i undertrøjen. Kom her, Lasse. Kom her. Hej, Lasse. Her. Nej. Ser I ud, som I vil se ud? Jeg ved ikke, hvordan mit hår... Er du klar? Nej. Har du forberedt dig? Nej. Se, mine briller dukker. Om det er virkelig, ved du hvad, jeg kan slet ikke bruge briller. Det, briller. Det er simpelthen utroligt, som jeg sveder. Og ved du, jeg har virkelig fundet ud af nu, hvor meget jeg egentlig sveder. Du ser godt. Okay. Hvorfor griner du sådan, når du siger det? I dag er min mor med. Jeg sætter en Disney-sang på, og så skal I så gætte, hvad filmen hedder, og hvad sangen hedder. Lasse, kan du rigtig mors sang? Må jeg hente noget nyt kaffe? Det er helt koldt, det her. Ej, så er der ikke mere. Må jeg lave noget nyt kaffe? Jeg bliver nødt til lige at se godt ud. Hvad med dig selv, dit hår ude? Nej, det ser godt ud. Jeg er for god til kameraet. Og det gælder om at svare hurtigst og først. Den første sang kommer her. Aladdin. Og hvad hedder sangen? Et helt nyt liv. Ja. Jeg har set filmen. Det har jeg da ikke. Nå, men jeg kender også bare. Du kender da Aladdin, mor. Nå ja. Et helt nyt liv. Hvor jeg sveder. Et verden, som er ny for mig. Heroppe i det blå, kan jeg forstå, at verden kan forandre sig. Verden kan forandre sig med helt utrolige syn. Det er den der. Og Laura mor må også godt synge, okay? Okay. Så synger jeg. Ej, nu stopper du. Ja. Og hvad hedder sangen? Kom. En helt ude i verden. Nej. Kom nu, hvad hedder den? Sig til de andre, jeg er på vej. Jeg er på vej, hedder den. Den hedder Jeg er på vej, så mor får også et point. Den kan I godt gætte. Mor, du kan godt gætte den. Ej, hvor er jeg chokeret. Hvor er jeg chokeret. Charlotte vil blive skuffet. Er det Løvens Konge? Nej, mor! Han der, han... Han der, Ej, hvor er I dårlig. Jungleborg! Nej! Hør nu, hør! Himlen skær, hedder de. Nej. Ham der, der hænger i de der grene. Ja. Tarzan! Ja. Den hedder Son of Man. En dansk sang med en engelsk tekst, det var da noget underligt noget. Jamen, hvad hedder den på dansk? Ja, det ved jeg da ikke, og jeg sveder. Jeg tror, den hedder Menneskesøn på dansk. Okay. Bare fordi du oversatte det direkte. Son of Man. Menneskesøn. Nej, for det er jo ikke oversat direkte, for jeg sagde menneskesøn. For det var altså, mig, du står ikke human i titlen. Frozen! Nej, det er... Let's be! Let's be! Laura får 2 point. Det jeg sagde frost. Nej, det var mig, der sagde det først. Du sagde du bare efter. Du sagde lad det sne. Nej, det sagde jeg virkelig. Må jeg lige sige noget? Laura sagde let det sne. Ja, nej, du sagde jeg sagde sne. Ikke let det sne. Jeg sagde lad det sne. Jeg sagde frost, og du sagde... Nej, jeg sagde ej, negativ. Jeg, ved I hvad? Alle dem, der ser den her video, de holder med mig. Jeg sagde frost allerførst. Jeg sagde først det var frost. Mig, der sagde frost. Nej, hvor jeg sveder, mand. Folk spoler tilbage lige nu for at finde ud af, hvem der sagde det. Det kan men de det var mig. Noget. Altså, jeg det tror, var... Laura startede med at sige det forkert, men var hurtigst til at sige det rigtige bagefter. Nej. Så, den her, den elsker jeg. Er I klar?
Ej, kom nu. Junglebog. Nej. Nå, det er Ariel. Ja. Den lille havfru. Mm. Og hvad hedder den? Sang. Åh, ja. Havet er skønt. Ja. Havet er skønt. Ja. Det er... Et helt nyt liv. Det er... Bella Udyret. Bella Udyret. Ja. Du har gættet filmen. Den hedder ikke Bella er udyret. Gør den ikke? Den hedder Skønheden er udyret. Ja, okay, men det er jo også bare på engelsk. Og nu sagde engelsk. Jeg det jo sådan set først. Nej, for det er jo på engelsk. Hold op, det er jo på engelsk. Så hedder den Beauty and the Beast. Hvorfor kan vi ikke vores Disney? Jeg skal det må være min overgangshjerne her. Jeg kan alligevel godt vinde. Kan I ikke stoppe med de der øjne hele tiden? Men jeg sveder. Ej, altså, jeg kan slet ikke. Havs på, Mor, det er en reklame. Mulan? Ja. Løvernes konge. Mor fik et point, hun gættede det først. Vi gættede inden den året var gået i gang. Hakuna Matata. Kan du få det op? Junglebogen. Askepot. I gætter det lige om lidt. Det er i hvert fald en prinsessefilm. Det er der ingen tvivl om. Åh, det er Vindens Farver. Ja. Det er Vindens Farver. Ikke Mulan. Hvad hedder den anden? Ej, hvor er du racistisk, mor. Hvorfor? Du siger, hvad hedder den anden? Ja, Disney-film. Det er bare fordi, det er to mørke prinsesser. Nej, den anden Disney-film. Jamen, Er det hende der, Vindens Farver? Det er den der gode. Pocahontas. Ja, Pocahontas og Mulan, de minder om hinanden. Nej, de gør ikke, bror. Det gør de altid ikke. Pocahontas. Vajana? Ja. Ja, hvordan kunne du gætte det? Ja, den er næsten ikke engang gået i gang. Junglebogen. Jokke. Løvens konge. Ja. Hakuna Matata. Nej. Hvorfor kan det ikke være på dansk? I just can't wait to be free. Er det reklamer? Nej. Så du er lidt så far. Jeg aner slet ikke, hvad det er. Altså, er der hun Disney, det der? Aladdin. Nej. Mulan. Rose. Ariel. Det er Snehvide og de syv det er, nej, det var Ariel. Ja, det er Ariel. Er det Tumle, eller hvad? Hvad synger? Det er Sebastian. Nå. No. Hvem er om Sebastian er? Ej, hvor jeg sveder, mand. Jeg hører dig på stemmen. Og musikken. Pocahontas? Nej, det er Hercules. Det har jeg jo aldrig set. Det er ikke mig. Nej. Den her, det er vores film. Er I klar? Det er Find Nemo. Wow, waka waka. Ej, det er utroligt. Så er det Find Nemo. Der er ikke nogen sange i Find Nemo. Nej. Nå, nej. Flash. Nej. Der er et eller andet utroligt i det der. Flash og Patricia. Zootropolis, Ulos. Zootropolis. Ja, Laura får point. Jeg tror, det er Junglebogen. Det er Baloo, der nej, synger. Nej, mor. Ja. Toy Story. You got a friend in me. Yeah. Jeg har heller aldrig set Toy Story. Sofie den første. Nej. Rapunzel. Hende der, der bliver skåret på sådan en rigtig skarp. Nej, det jo, er Snehvide, du snakker. Nej, det er Tonne Rose. Det er Tonne Rose, du snakker. Hvad var det nu, det var? Vi er så gode til det her. Ja. Hvem er det, der siger sådan? Er det Svampebob firkant? Nej, hvad er der med dig og Svampebob for tiden? Jamen, det ved jeg ikke. Det kommer bare på, at jeg har set den i så mange år, uden at vide, at han bor i en ananas. Det er en dag i sangen. Han bor i en ananas. Da, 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 da. Det siger blip, bot. Gud, hvor går det godt. Vi har, hvad vi skal have. Er både stort og småt. Ej, det er Snehvide. Ja. Jodle, hi, hi. Jodle, ja. Jodle, hi, hi. Jodle, vil I gerne have det der med på video? Nå, nej. Nå,
Ej, jeg glemmer ikke, den bliver filmet, mand. Jeg glemmer det helt. Ej, det er så pinligt. Pocahontas. Hercules. Ej, det var godt, at du sagde det. Hercules. Ej, hvor er det. Men du fangede den da ikke, mor. Jeg ved, hvad godt det. Den skal altid lige ind og vende med. Mor, du danser sådan her lige til mormor. Så du danser rigtig godt. Klokken fra Notre Dame? Nej. Når du ser et stjerneskud. Er det ikke bare Jesper Forkøbing? Jo, hvad er filmen? Pinocchio! Ja. Er den i Pinocchio? Ja. Er den? Jesper Forkylling kommer fra Pinocchio. En lille mand til en stor hånd. Det er jo godt. Den, der vinder, får noget for din taske. Det er en god sejr. Det gider jeg ikke. Nej. I får ikke min strømpistol. Nej, nej, men noget andet. Løvenes konge? Ja. Det kender jeg altså. Nej, det er da ikke en film. Det er jo en rock-sang. Den kender jeg jo. Det er da ikke for en Disney-film. Det er biler. Burde vi ved? Jeg sov under filmen, og Laura kastede med popcorn. Så der er da ikke nogen af os, der har hørt den der sang. Men jeg føler altså heller ikke, at sangen kommer fra den Disney-film. Nej, nej, sangen kommer ikke fra den. Den er jo lavet før. Det er jo en gammel sang. Live is a Highway, den kender jeg jo. Jeg er sikker på, at den kommer fra en Disney-film. Nej. For det er ikke en Disney-sang i hvert fald, som sådan. Jeg troede bare, den kom på den der biler. Okay, så tæller vi point og har vundet med 3. Hej, taber. Hej, og tak fordi I så med i den video. Håber, I kunne læse med, og jeg vil. Så må jeg gerne vælge. Jeg har den stadig i næsen. Parfume op. Jeg vil gerne have sådan en her. Har du altid det med i din taske? Ja, siden du gav mig den. Ej, har du ikke engang spist dem, Christina? Så gider jeg da ikke at give dig noget andet. Jo, det er mega hyggeligt af i tasken. Især når du ikke spiser, er det vel hyggeligt ved det? Nej, en sprit, der hedder margarine. Det er strømpestolen. Sejler en dejlig sø. Det er lommelygten.